Hej og velkommen til Bilguiden, der i dag vil prøve at lave et lille forsøg. Fordi her bag ved mig, der står den splinter nye Volvo XC40 My 24, som man kalder den, altså Model Year 24. Her der har vi en My 23, så altså den gamle udgave, men altså, de ligner hinanden fuldstændig, men der er nogle ændringer. Fordi den nye model her, den har fået et større batteri, og det gør jo altså, at den har fået en længere rækkevidde. Derudover så skulle den også kunne lade hurtigere. Så hvor meget mere rækkevidde får man så i den her nye My 24 kontra My 23? Det er det, jeg vil undersøge i dag. Derudover så er der sket lidt på drivlinjen på de biler her, fordi de to biler, der står her, de er begge to det, der hedder P6, altså med en enkelt elmotor. Og i den gamle udgave, der er den forhjulstrukken. Men for første gang i mange, mange år, der har Volvo nu valgt at gå tilbage til baghjulstræk. Så den her med en enkelt elmotor, den er baghjulstrukken. Og hvordan, hvilken forskel det gør, det skal vi også finde ud af i videoen her. Og til at køre de to biler her, der har jeg allieret mig med min kollega Mette. Hej Mette. Hej. Altså jeg kunne godt have kørt begge biler, først den ene, så den anden. Men det er altså nemmere, at vi kører begge biler på samme tid. Fordi så er der heller ikke noget at rafle om i forhold til vejret. Du kører, starter med at køre den gamle udgave, så tager jeg den nye også. Ja. Så må du. Men vi bytter, du skal nok få lov. Det er godt. Det er jo sådan, at den gamle er opgivet cirka til 420, den her er jo noget mere 571, tror jeg det er. Og hvad er så den reelle rækkevidde, sådan en dag som i dag med 20 grader, ikke så meget vind, heldigvis heller ikke regn eller noget, så sådan et ret ideelt vejr, må man sige, for en elbil. Og hvor er det, vi kører hen nu egentlig? Jamen vi kører ud mod Kolding, altså vi er i Esbjerg nu, kører mod Kolding, Kliplev, og så måske en afstikker til Sønderborg. Det er jo lidt med den rækkevidde der, for Vi vil også gerne ud og køre lidt landevej. Ja. Og så kører vi over Ribe, eller det prøver vi at ramme i hvert fald, inden vi rammer Esbjerg. Og det er faktisk over Tønder. Så over vi laver Tønder sådan en og så op. Tur rundt i det sønderjyske. Ja. Vores strategi er, at vi på motorvejen jo kører det, vi må. Ja. Så her til start med, der er det 110, så bliver det 130 i nogle perioder. Lad os komme afsted. Ja, lad os gøre det. Så er jeg kommet afsted på motorvejen mod Kolding. Jeg kører den nye My 24. Og når man sidder i den, så er der altså ikke den store forskel, for at sige nærmest, altså ingen forskel til My 23. Det er på de her, det er på drivlinjen, batteriet, ladehastigheden, at der er ændringer at mærke. Den eneste ændring, der ellers er mellem de to biler her, som jeg så ikke fik nævnt, det er, at den nye model, jeg kører i, er med 20 tommer alufælge, hvorimod Mettes er med de standard 19 tommer. Så der er altså lige en tomme forskel i fælgstørrelsen, og dermed også noget mere vægt på hjulene, noget mere rullemodstand. Og hvad det betyder i procenter i forhold til, hvis den havde kørt med sin standard 19, det er jo svært at sige. Det vil nok betyde en procent eller to eller tre i det leje, gætter jeg på, men jeg ved det ikke præcist. Men nu har jeg sagt det. Modsat så skulle den nye My 24 her, altså veje i de tal, jeg kan finde fra Volvo, 2001 kilo unloaded, altså uden passagerer i. Hvorimod den gamle model faktisk vejer omkring 2000, og jeg kan finde nogle tal på 2023, men jeg kan også finde officielle tal Volvo på 2030 kilo. Så den gamle model er faktisk, trods det, at den har et mindre batteri, tungere end den nye model. Vi har lige været et smut ude af Kliplev motorvejen mod Sønderborg, og er vendt om igen, og nu er vi på vej tilbage mod Kliplev, hvor vi så lige krydser motorvejen, og så kører vi på landevej mod Tønder, og så laver vi lige sådan en halvvejs status, nu efter vi har kørt en del kilometer på motorvejen. Halløj. Halløj. Så kunne du være. Ja. Yeah. Hvad siger din? Der er 20% tilbage. 20%? Jeg kigger faktisk ikke lige kilometerne på min, men 34% er jeg på lige nu. Nu tænker jeg, at vi bytter bil. Og så tager du min lidt, og så tager jeg lige den gode gamle. Ja. Og så prøver jeg at køre med lidt forhjulstræk, og du kører med noget baghjulstræk. Og så ser vi lige, hvordan vi synes om der, om vi kan mærke en ændring. Mette? Jeg har lige tastet den der ladestation, i Ribe ind, ikke? Og den siger, vi er der om 56 km ifølge min. Og jeg kommer frem med 2%. Det havde været fedt, jeg lige havde 5%, vil jeg sige. Sådan lige spændende nok med 2%. Men så er du taget chancen. Ja, det er da en god historie, hvis jeg løber tør, er det ikke det? Jamen altså 2% er 2%. Der er stadigvæk strøm på batteriet. Det er jo det, nemlig. Det kan jeg så håbe, at jeg med mine 80 km kommer lidt op i rækkevidden, fordi jeg nu kører landevej og ikke motorvej. Lad os satse på det. Kryds og fingre.
Hvad er det, vi sidder nu? Vi er gået ind i bilen, fordi det regner. Ja. Så gider vi ikke stå udenfor. Nej, det er det sidste stykke her. Men prøv at høre, vi er kommet frem til Ribe. Ja. Og holder nu ved en clever nylader 300 kW. Men vi deler den jo. Så lige nu der lader vi med 136 kW. Ja. Og er jo så oppe på 28% nu, og vi kom frem med 6%. Ja. Så det her med lige at teste ladehastigheden, det er jo lidt svært, når vi deler laderen med hinanden, fordi der er noget der, tror jeg. Altså, vi er ikke nået op på 150 kW, som den her 23'er burde kunne. Men der er jo noget i det ladekurve. Det falder rimelig hurtigt og sådan noget. Men 136 kW er stadigvæk ganske pænt. Absolut. Når vi er oppe på 30%. Ja. Hvordan ser det ud i din? Jamen, vi har 21% tilbage nu. Så det blev jo faktisk noget mere, end lige dengang vi kørte fra motorvejen. Vi har jo snakket om, at det ville jo være fedest, at vi når frem til en ladestander i den anden med samme procenttal. Ja. Og så får vi ligesom kigget på, hvor mange kilometer har vi kørt, og vi laver den samlede status. Så jeg foreslår, at du dribler ud, mens jeg lader lidt videre. Og så mødes vi ved Esbjerg Clever nyladestation. Ja. Så vi skal jo bare have brændt nogle kilometer af. Det skal vi. Og så er det jo spændende at se i sidste ende, hvor mange ekstra kilometer vi formår at få ud af de der 15%, ja, der er tilbage på den. Ja, det er jeg også spændt på, hvor meget det egentlig bliver i sidste ende. Ja. God tur. Tak. Så fik vi lavet Volvo My 23 op til 79%. Og den lavede til sidst med 79 kW, så det tænkte jeg var et tegn. 2 gange 79, så er det videre. Så er vi landet ved en clever lynladestation her ved Esbjerg Lufthavn. Og Mette, du lige landede, jeg holdt jo og ventede på dig, for jeg skulle bare lade ned i Ribe og så herop og være klar til at modtage dig. For du skulle have kørt nogle kilometer. Og jeg kørte, og jeg kørte, og jeg kørte, og jeg kørte. Og jeg ved ikke, jeg blev ved med at ligge og lige mangle en procent eller to. Ja, fordi så lige pludselig, så du troede egentlig, at du har jo egentlig bare sat ind i systemet, at du skulle lande her. Ja. Og så kan du jo se, den estimerer, hvornår lander du her med 6%, og vi vil jo gerne ramme 6%, som vi kørte ind på clever ladestanderen med den der. Lige præcis. Og så jeg blev ved med at tage en omvej og en omvej og en omvej. Og så blev den ved med at gå op i procent. Og så blev den kigget op i procent, så lige pludselig hed det 8% i stedet for de 6%, og så hed det 7. Og så må du lige køre lidt mere, og nu landede du så. Du var faktisk først, da du landede her, var den 7, så tog du lige en rundtur. Ja, så kom og du så på passede 6. det. Ja. Men det siger måske lidt om det der med, at nu kan vi jo se, at da vi landede dernede, der var gennemsnitsfarten, altså nede ved Ribe, hvor vi lader den her, der er gennemsnitsfarten 89-90 km i timen. Ja. Og nu er gennemsnitsfarten nede på 84. Ja. Så din gennemsnitsfart er selvfølgelig faldet, fordi du ligger primært og kørt landevej her til slut. Lige præcis. Mængden af motorvej på bilerne har jo været den samme. Ja. Vi har så bare kørt noget ekstra landevej på den her. Og hvor meget mere landevej har vi kørt? Jamen altså, vi fik jo 80 km mere ud af den her tur ved at ligge og køre landevej. Og så skal vi huske på, at vi kørte afsted med 90%. Vi kommer til en lader med 6%. Ja. Så 16% af batteriets kapacitet har vi jo ikke benyttet os af. Og lad os så kigge lidt på tallene for testen. Som man kan se heroppe i toppen, så har jeg listet de to biler op ved siden af hinanden med deres batteristørrelse og opgivet rækkevidde og også ladehastigheden. Som man kan se i tabellen her, så har jeg valgt at køre med to forskellige resultater, om man vil. Og det skyldes jo, at ved første ladestop i Ribe, hvor My 23'eren når frem med 6%, jamen der har begge biler jo kørt nøjagtigt den samme distance med nøjagtigt den samme gennemsnitshastighed på 90 km i timen. Og her der kører My 23'eren jo altså ind med 6% og har tilbagelagt 254 km. Det samme har My 24'eren, men har jo stadigvæk 21% på batteriet. Som det ses i tabellen, har jeg listet to forskellige testudnyttelser, og det skyldes jo, at vi både har en 90-6%, men altså også her ved første ladestop en 90-21% for My 24'eren. Med en testudnyttelse fra 90-6%, jamen så betyder det jo reelt, at vi kun har brugt 84% af batteriets kapacitet. Det svarer til 56,3 kWh i en My 23, eller hvad der svarer til en opgivet rækkevidde på 355 km i de følge de her WLTP-tal. På My 24'eren, jamen der svarer de her 84% til, at den skulle have et opgivet kilometertal på 475 km. Eller når man kører ind ved første ladestop, hvor at My 24'eren jo reelt kun har brugt 69% af batteriet, at den burde have kørt 390,5 km ifølge de opgivende rækkevidde. Det betyder også, at ved første ladestop, hvor vi reelt har opnået de her 254 km, jamen der afviger My 23'eren med 28,5% i forhold til det opgivende,
Og det ser lidt dårligere ud for My 24'eren, fordi den jo har noget højere opgivet rækkevidde, så den afviger med 35%. Forbruget derimod ser som forventet bedre ud på My 24'eren, hvor den altså opnår at komme 4,66 km per kWh, modsat My 23'erens 4,5 km per kWh. Da My 24'eren så når frem til dens ladestop i Esbjerg med 6%, der har den tilbagelagt de 334 km. Det svarer altså til i forhold til den opgivende rækkevidde en afvigelse på knap 30%. Til gengæld kan man jo se, at forbruget er blevet forbedret, fordi den jo alt andet lige også har kørt langsommere på de sidste 80 km landevej, så den er altså op nu at køre ca. 5 km per kWh. Resultaterne illustrerer jo derfor også med tydelighed, at havde vi kørt endnu mere på landevej, jamen så havde vi selvfølgelig også formået at få flere kilometers rækkevidde ud af bilerne. Derudover så skal det selvfølgelig lige nævnes igen, at der var en tomme forskel i hjulstørrelse på de to testbiler, og det har selvfølgelig også haft en påvirkning af det gennemsnitlige forbrug. Vi kan vel konkludere, at den nye My 24 jo på alle punkter, surprise, det er det ikke, er bedre, ikke også? Ja. Både på rækkevidden og på ladehastigheden. Ja. Og for mange lige nu her, hvor den er helt ny, der er det jo rart at få syn for sagen. Hvad er forskellen egentlig på de to modeller? Ja, helt klart. Og så er det jo rart at få noget mere rækkevidde. Altså det må man jo sige. Ja. Uanset hvor meget langt kort man har på arbejde i det daglige, så er det jo bare rart at lige kan køre 80, måske 100 km mere, afhængig af, hvad for noget kørsel man har. Er det så super godt i forhold til andre? Det kan man jo diskutere. Volvoen her har måske ikke verdens bedste ry for at være den mest energieffektive elbil. Det er en SUV. Der er noget mere vindmodstand i den. Yeah. Sådan er det nok bare. Men man kan sige, at de ekstra 80 km er jo kærkommende, uanset hvad. Absolut. Absolut. Og så kunne man jo konstatere, da vi fik den sat til ladning her, at den bonger ind med 205-6 kW. Ja. Og det er jo unægteligt også noget mere end de 135, som den her den startede på. Ja, det gik stærkt med at få den lige op, ja, så har man lige brug for lige at toppe en lille smule op for at komme videre. Ja, den er, det var jo, altså vi nåede nærmest ikke at kigge og at gå fra at lave, altså hvad hedder det, stikket var sat i, til at vi gik på den anden side, så var den allerede røget fra 6-10%, ikke også? Det går lynhurtigt. Det gør det. Man kan så sige, at det er et forholdsvis mæssigt større batteri, der skal lades på, så den samlede ladetid bliver faktisk heller ikke forbedret. Nej. På den der kontra den der. Men du får jo lynhurt, du får hurtigere nogle kilometer på batteriet. Det gør du. Og kommer jo så også lidt længere, når man er færdig med at lade. Ja. Vi skal også lige runde en anden ting, og det er, at vi jo har kørt nu lidt hver især i bilerne med forhjulstræk og den nye med baghjulstræk. Hvad synes du? Jamen, jeg synes, det er svært egentlig. Altså, jeg tror, hvis jeg satte mig i bilen og ikke vidste, om den havde forhjulstræk eller baghjulstræk, så tror jeg ikke, jeg ville kunne mærke en forskel. Nu vidste jeg det. Og så kan jeg godt mærke, at den med baghjulstræk, at der er lidt mere skub bagfra på en eller anden måde. Altså, så kan man godt mærke en forskel. Når man virkelig sådan trykker speederen i bund, så vil en bils acceleration jo automatisk gøre, at den altså krænger til sin bagende. Ikke? Og den er tung i røven, sådan en elbil her, med noget teknologi og et batteri også generelt i bunden af bilen. Og når man så krænger til den side, så vil forhjulene jo automatisk løfte sig lidt fra vejbanen. De er jo ikke let fra vejbanen, men de vil ikke have så meget downforce på asfalten. Og i og med, at det er så forhjulene, der skal skabe fremdriften, så kan det jo skabe en højere risiko for hjulspind. Og der er jo noget tab af effektivitet, der er noget tab af fremdrift. Og der synes jeg mærker i det baghjulstrækket, at når man så laver det samme på den, nu har den også 20 hestekræfter mere, den har 420 Nm i stedet for 330 på den her, så der er noget mere power i bilen. Jeg vil så sige, at accelerationsmæssigt synes jeg ikke, jeg mærker. Den er også opgivet til det samme fra 0 til 100. Ja. Men jeg kan godt mærke, at det der baghjulstræk gør, at den er bare hurtigere i gang, og det bliver en mere behagelig sådan fremdrift. Ja, altså føler du, at den med baghjulstræk, den er mere sikker, eller holder sin bane lidt bedre? Jeg føler nemlig, at den forhjulstrukne hurtigt bliver sådan lidt. Man føler nemlig lidt, man er sådan lidt. Du ved, man er lidt løftet fortil, og det gør jo bare, at man måske føler, at man har ikke sådan helt styring på bilen. Og det vil selvfølgelig være mere ekstremt, hvis det er glat eller våd vejbane. Ikke? Ja. Modsat kan man sige, det er jo klassikeren med baghjulstrækket, at der er det der med rundt i en rundkørsel og sådan noget. Pas nu lige på, for den kan lave nogle ture. Ja. Og der er sådan fordele og ulemper ved begge dele, men
Men jeg synes, det klæder bilen at have fået det baghjulstræk. Jamen, jeg synes faktisk også, at det var mere behageligt at køre i. Ja. Den føltes nok lidt mere sikker på en eller anden måde. Jeg synes nemlig, den føltes mere sikker at køre stærkt i og accelerere kraftigt i. Ja. Når det så er sagt, så vil man jo sige, os som er vant til at køre med forhjulstræk, og man sætter sig ind, og man ellers ikke, det første lange stykke tid, vi kørte motorvej, hvor vi jo ikke, der kørte vi det, vi måtte, og havde jo ikke behov for sådan rundt i sving og manøvrere vildt. Der mærker man jo ikke den store forskel. Nej, og igen det der, sætter man sig ind, vil man kunne, altså, det ved jeg ikke, om man ville kunne svare på, om den havde det ene eller det kunne egentlig være sjovt at lave en blindtest, ikke? Ja. Hvis der var prisforskel, så er det ikke noget, vi ville betale ekstra for at få, vel? Nej. Og så skal man huske på selvfølgelig, at med prisen med den nye, der får man en større batteri, man får 200 kW ladning, ikke også? Så det er jo også noget af det, der gør, at prisen er lidt anderledes på de to. Og jo også vel en af grunden til, at der kommer et eller andet markant skifte mellem de her to årgange. Når man engang skal ud og kigge på den brugt, altså, så vil der jo være ret stor forskel på, om det er den ene eller den anden årgang, man har. Og det skal man være. Man skal være opmærksom på, at når man leder nu, så er der altså bare forskel, selvom den ligner den samme bil, på om du tager My 23 eller My 24. Ikke? Og så skal man jo kigge på brugtmarkedet. Hvad er prisforskellen så? Jeg håber, I derude har kunne bruge den her video til at blive lidt klogere på forskellene mellem XC40, Model Year 23 og den nyeste Model Year 24. Og om den her forskel i rækkevidde betyder nok til, at du vil gå med den nyeste model, eller måske hellere vil finde et brugt alternativ. Hvis du har kunne lide, hvad du så husk at abonnere på Bilguiden. Vi kommer med mange flere guides og sammenligninger i fremtiden. Og skriv også gerne en kommentar nede under videoen, hvis du har forslag til ting, vi kunne have gjort anderledes, eller skal huske næste gang, eller bare har nogle spørgsmål, vi synes, vi ikke har besvaret i videoen her, så skal vi nok prøve at se, om ikke vi kan besvare dem til dig. Tak fordi du så med.